Goddag og velkommen derude til DB Fitness. I dag skal jeg et smut ud og træne, som jeg nok skal flere gange i løbet af den her serie her. Men den her serie har jeg valgt at kalde Rejsen Begynder. Og i dag har jeg så taget et smut over i træningscenteret for at vise jer nogle øvelser, men samtidig også tale lidt omkring, hvad mine mål er. Men det vi starter ud med her, det er en øvelse, der hedder Dips with Band. Det er bare normale dips, det er en tricepsøvelse. Og her kører jeg 10 sæt med 10 repetitioner og sørger for at komme helt i bund. Det er vigtigt at tænke på form her. Men ja, min mål med det her, det er selvfølgelig også at motivere andre, men selvfølgelig også mine personlige mål. Det er selvfølgelig at kunne få udbygget en subscriber-base, nå så mange som muligt. På sigt er det så også at blive personlig træner, så jeg ligesom har et eller andet papir på, det jeg egentlig gør er rigtigt eller valid, som man også kan sige. Den øvelse vi ser nu, det er hvad kan man sige, incline hammer curls. Og det er igen vigtigt at tænke på formen, at det kun er albueledet, der arbejder her, og stille og roligt på nedadgående, så det er en kontrolleret bevægelse, og så hurtig kontraktion op i toppen. Men ja, jeg ønsker som sagt at blive personlig træner. Og grunden til at jeg så egentlig også laver det videoer det her, det er også for at mine kommende klienter kan se, hvor jeg startede henne. Og måske også kan motivere nogen til at tænke, at ham vil jeg gerne have som personlig træner, hvis alt går vel. Men ja, det er som sagt det jeg håber på. Og så i det hele taget give et indblik i, hvordan man som PT, som studerende, sagtens kan opnå de resultater, man gerne vil, uden at man skal hverken det ene eller det andet helt utopiske, for eksempel kosttilskud og vanvittige kostplaner, som man ikke har budget til at overholde som studerende. Den øvelse, vi er i gang med nu, det er close grip bench press, og det er igen vigtigt, at man holder tæt inde på stangen, frem for at holde bredt, som når man laver bænkpres normalt. Det er igen for at arbejde på triceps, så det er det, man ligesom prøver at isolere, frem for hvis man tager et bredt greb, at man så kører direkte i bryst mere. Som sagt, det her det er første gang jeg kører det her program her, så jeg er også ved at finde vægten. Jeg tænker umiddelbart godt, jeg kunne have kørt tungere her, end jeg umiddelbart lige gjorde. Jeg kørte en stang på 20 kilo, og så en 5'er på hver side. Jeg startede faktisk ud med 2,5, men det gav bogstaveligt talt ingenting. Og den her øvelse her, den kørte jeg 4 sæt af, og så 10 til 12 repetitioner. Og den foregående øvelse, incline bench hammer curls, den kørte jeg også 10 repetitioner af 10 sæt. Her skifter vi så over til Soothman curls. Som sagt, igen vigtigt at tænke på form. Hurtigt op. Her vender jeg og holder det i toppen og kører langsomt ned. Cirka til 5, når jeg kører ned. Og som I kan se, så vender jeg op i toppen. Og det er simpelthen for at få gang i underarmen, som I også kan se, jeg arbejder her. Så først overarm. Og som I også kan se, et godt trick, jeg sidder og kigger ned på mine arme. Det er simpelthen for at se, om det virker bare godt for mig, at man kan sige, at nu isolerer jeg den muskelgruppe og ved, at det ligesom er den, jeg arbejder med. Men ja, undskyld, min telefon lige larmer lidt.
som sagt, det er jo ikke noget, man normalt skal sidde og kigge rundt. Altså man kan gøre det, hvis det ikke bryder formen. Som sagt, I kan se, at jeg holder stadigvæk en rank ryg her. Ikke fordi jeg på nogen måder har en perfekt form. Men altså, lige at kigge en gang imellem, det gør ikke noget. Altså det vil være noget andet i squat, hvis man begyndte at kigge ned og alt sådan noget. Men ja, det var lige den første blok her. Vi ses derude.